En borger har altid ret til at have en bisidder med i en sag. Det står i loven, og det betyder også, at en kommune kan ikke sige, at de ikke vil have en bisidder med. De ting, man med fordel kan være opmærksom på, når man er med som bisidder, eller når man forbereder mødet med sin borger, inden man skal til møde på kommunen, det er de rettigheder, som borgeren har, og som borgeren tit enten ikke er bekendt med, eller ikke ved, hvordan de skal få. Det første, man støder på som borger, når man har en sag, det er tit et brev fra kommunen, hvor kommunen vil have en til et møde, eller de kræver nogle oplysninger, eller de siger, at vi vil træffe en afgørelse. Og for at kunne forstå, hvad man skal gøre ved det, så kan det være en rigtig god idé at bede om aktindsigt. Aktindsigt er noget, man har ret til. Det står i forvaltningsloven, paragraf 9, at man har ret til aktindsigt i sin egen sag. Det vil sige, at borgeren har altid ret til at være bekendt med alle dokumenter, der vedrører den sag, der skal træffes afgørelse om. Det betyder, at man som bisidder kan hjælpe sin borger med at bede om aktindsigt, og det gøres meget enkelt ved, at man skriver en mail op til kommunen, hvor man skriver, jeg vil gerne bede om aktindsigt i min sag. Det behøver ikke at være en stor og forkromet ansøgning, man kan blot bede om det. Man kan også bede om det mundtligt, men kommunerne vil gerne have, at man gør det skriftligt. Så har man bedt om aktindsigt, og kommunen skal inden for 10 dage sende materialet til dig, enten på post eller digitalt. Det giver dig som bisidder og borgeren mulighed for at vurdere, hvad er det, kommunen har haft til rådighed, hvad har de lagt vægt på, og måske vigtigst af alt, hvad har de glemt. For det kan være, at kommunen mangler oplysninger. Og som borger har du ret til at blive inddraget i din sag og kunne medvirke ved tilrettelæggelsen af sagen, og det betyder også, at du skal have mulighed for at kunne sende oplysninger op til kommunen. Normalt så gøres dette i en partshøringsproces. En partshøring, det er der, hvor kommunen fortæller borgeren, at de har nogle oplysninger, og de har tænkt sig at træffe en afgørelse, som lyder på den måde, den nu lyder. Men borgeren har som sagt ret til at blive partshørt. Det står i forvaltningslovens paragraf 19 og gælder altid. Det gælder i hvert fald altid, hvis det er en sag, der ikke er til borgerens fordel. Og de sager, hvor du som bisidder kommer ud i, vil oftest være sager, hvor borgeren ikke har fået det, borgeren gerne vil have. I en sådan tilfælde, så skal der partshøres, og borgeren skal have en rimelig mulighed for at komme med bemærkninger. Og en rimelig mulighed er i forvaltningslovens forstand, i hvert fald 14 dage, hvor man har mulighed for mundtligt eller skriftligt at komme med bemærkninger til det materiale, kommunen har, eller gøre opmærksom på, hvad der mangler. Det kan være, at der mangler en lægeerklæring. Det kan være, at der mangler en statusrapport fra en skole. Det kan være, at det er relevant at spørge en PPR-ordning eller et arbejdsprøvningssted om nogle spørgsmål. Under alle omstændigheder, så har man som borger mulighed for yderligere bidrag til sagen, og du har som bisidder mulighed for at hjælpe din borger til denne ret. Når din borger har modtaget en afgørelse og beder dig om at læse afgørelsen igennem sammen med dig, så er det vigtigt, at du kan hjælpe borgeren med at læse den. Det kan være, at borgeren er så fokuseret på resultatet, at de faktisk slet ikke kan læse indholdet af afgørelsen. Og det er der, hvor du som bisidder kan være en stor hjælp. Fordi det, der er meget vigtigt ved en afgørelse, det er for det første, at der er en begrundelse. Og det skal være en begrundelse for den afgørelse, der er truffet. Det skal ikke være en begrundelse for det, borgeren får. Det skal være en begrundelse for det, borgeren ikke får, eller det, borgeren mister. Og det er vigtigt, fordi det er der, man kan hente de oplysninger, hvor man kan sige, hvad er det, vi skal skrive i en eventuel klage til kommunen. Fordi det er det, man skal, om jeg så må sige, modbevise, hvis vi skal være i jurasproget, men det er der, hvor man skal hjælpe forvaltningen til at se, at tingene forholder sig anderledes, end de troede, og derved forhåbentlig opnå et andet resultat, end det, man havde før. En afgørelse kan man, som jeg nævnte før, altid klage over. Det står i forvaltningslovens paragraf 25. Det betyder også, at kommunen skal vejlede omkring det, at man har ret til at klage, og at klagefristen faktisk først løber fra det øjeblik, man er blevet gjort bekendt med, at man har mulighed for at klage. I skriftlige afgørelser er der næsten altid en klagevejledning med, men hvis I sidder til et møde på en kommune, og kommunen meddeler borgeren en afgørelse, så er det ret sjældent, at de husker at få fortalt, hvordan man kan klage over afgørelsen. Og
det er relevant. For det første har borgeren mulighed for at bede om at få en afgørelse på skrift, selvom kommunen har meddelt den mundtligt til mødet eller i telefonen. Og når man så har fået den her klagevejledning, så begynder den 4 ugers klagefrist at løbe. Ikke før. En klage behøver ikke at være raketvidenskab. En klage kan i princippet være de 2 ord, jeg klager, med venlig hilsen borgeren. Der behøver ikke være mere i den, men det er klart, at hvis man gerne vil opnå et andet resultat, end det kommunen er kommet frem til, så vil det ofte være nærliggende for borgeren at komme ud med de begrundelser, de mener for, at resultatet skal være anderledes. Det er det, man skriver ned i en klage. Klagen den sendes til kommunen, hvis det er kommunen, der har truffet afgørelsen, og ellers til den myndighed, der har truffet afgørelsen. Inden for 4 uger, der skal kommunen have sendt klagen, eventuelt hvis kommunen har nogle yderligere bemærkninger, videre til ankeinstansen. Det er tit Ankestyrelsen, men det kan også være andre myndigheder, afhængig af, hvad sagen drejer sig om. En ting er at kunne hjælpe borgeren, når kommunen har taget initiativ til en sag. Det kan også ske, at en borger søger om noget, og så er det borgeren, der har taget initiativet. Inde på Center for Frivillig Social Arbejdes hjemmeside, der har jeg lavet 2 sagskort, altså kort, der viser, hvor i processen er vi. Dem kan du bruge både til selv at finde ud af, hvor er vi i processen. Er vi ved en partshøring? Skal vi bede om aktindsigt? Eller er vi ved klageprocessen? Hvor er vi henne? Men I kan også bruge den til at vise jeres borgere, der tit mangler det forkromede overblik. Og der kan man ved den her relativt enkle tegning vise, hvor er vi henne og hvor skal vi hen. Udover de muligheder, som du har som bisidder for at hjælpe dine borgere til at udøve sin ret, så har du også mulighed for at få kommunen til at hjælpe med at gøre det nemmere at være borger. Det kan man ved at vide, hvad er det, kommunen har pligt til at gøre. En kommune har, og det har alle offentlige myndigheder, pligt til at tage notat i sager, hvor der skal træffes afgørelse. Og det vil i næsten alle sager hos de kommunale myndigheder betyde, at hver gang der har været en telefonsamtale eller en mail eller på anden måde en aktivitet i en sag, så skal det noteres på journalen. Der skal beskrives, hvad der er blevet sagt, hvad der er taget stilling til, og hvad der nu skal ske. Den pligt fremgår offentlighedslovens paragraf 6 og kan bruges af jer, når I skal arbejde, som dig som bisidder, når du skal arbejde. Fordi hvis man i aktindsigten har journalen, så kan man se, hvad er det, kommunen har foretaget sig, hvad har de noteret ned undervejs, hvad har de af bekymringer. Og hvis der ikke står så meget i journalen, som man havde forventet, der ville gøre, så har man mulighed for at stille spørgsmål til det. Derudover så har kommunen vejledningspligt. Vejledningspligten den står i forvaltningslovens paragraf 7 og er meget vigtig. Vejledningspligten betyder, at kommunen har pligt til at vejlede borgerne om, hvilke ydelser de har mulighed for at få. Det kan være meget relevant, hvis borgeren har misforstået en paragraf. Så er det ret vigtigt at vide, at borgeren behøver ikke at kende paragrafen, de skal søge efter. Borgeren skal kunne beskrive behovet, og så er det kommunens eller forvaltningens opgave at få placeret den ansøgning i det rigtige kontor og under den rigtige paragraf. Vejledningspligten kan man tit få kommunen til at komme i tanke om ved på for eksempel et møde og spørge, er der andre muligheder? Når man spørger, er der andre muligheder, så minder man lige sagsbehandleren om, at hun har en pligt til at vejlede. Tilsvarende med notatpligten, der kan man med fordel, når man kommer på et møde, spørge, er det dig, der tager referat af mødet? Og derved minde sagsbehandleren om, at hun har en pligt til at tage referat og notere i sagen, hvad der er foregået på sådan et møde. I tilfældet omkring referater, der er det ikke altid, at man som borger, eller jeres borger, vil være glad ved det referat, der kommer ud. Der kan I også tilbyde, hvis jeg er mod på det, at lave referatet, eller at man laver referatet på mødet. Hvis man laver referatet på mødet, så kommer man i hvert fald ikke i den situation, at borgeren kommer hjem og tror, at der er sket én ting, og kommunen er den opfattelse, at der er sket noget andet.
Alle de her paragrafer kan jo være lidt vanskelige at holde styr på, og det skal du heller ikke som bisidder. Men for at hjælpe dig har vi lavet en lille ordbog for bisiddere, hvor jeg har forsøgt at forklare, hvad er det, de forskellige paragrafer dækker over, og hvor kan du finde dem. Selve paragrafen kan man jo altid google, så den er ikke med, men på Center for Frivilligt Arbejds hjemmeside, frivillighed.dk, der kan du downloade den her ordbog for bisidder, som du forhåbentlig kan tage med og bruge i dit arbejde som bisidder. Det er vigtigt at understrege, at man skal ikke være jurist for at kunne være bisidder. Tværtimod, man skal netop bevare den åbne natur, hvor man stiller spørgsmål. Det man skal have som bisidder, det er en rigtig god mavefornemmelse. Fornemmelsen af, at det her det ser forkert ud, så er det tit også. Og så er opgaven at hjælpe med at få stillet spørgsmål, indtil det faktisk går op for myndigheden, når de har lavet en fejl. Fordi ved at stille spørgsmålene, som er udløst af den mavefornemmelse, man har for, at det her det er forkert, der får man pludselig løst op for tingene på en helt anden måde, end ved bare at stille sig op og råbe, kommunen er dum, og de tager fejl alle sammen. Det har borgeren formentlig prøvet, og det virkede ikke. Så derfor så skal der noget andet til. Og der er det vigtigt at kunne stille spørgsmål, ikke at være jurist.